Det er det fuldstændig. Ja, Jens, må jeg godt tage et æble? Ja. Nå, drenge, hvad skal vi så lave i dag? Få nu det fucking kamera væk. Snak med mig. Jeg skal ikke se, jeg laver sådan noget pis her. Slap nu af, Jens, mand. Det er bare smøger. Se mig, jeg er Jens. De folk, de må ikke se, at jeg er smøger. Hvad er der nu sammen, mand? Nå, hvad skal vi så lave i dag? Vi skal ind i det gamle slagteri. Det er det, vi sidder ved at pakke til. Og så skal vi ind og se, om det rigtige sorte hul, det er der, som Jens er så skide bange for. Jeg er sgu da ikke bange. Jeg har bare hørt historie med, at der er soldater, der er blevet tortureret. Hvem har hørt det fra? Den der pedellen Erik overfor skolen. Han er sgu da bare en klam idiot, mand. Skal jeg tage kameraet med? Ja, ja. Bare sluk det nu her. Vi skal spare lidt på strømmen. Ja, okay. Jeg tager lige over et. Ja, så er vi kraftigt med ankommet, drenge. Nu skal vi bare lige have Jens ned i hullet, mand. Hvad? Jeg skal kraftedme ikke ned i noget hul. Åh, det finder vi lige ud af. Er klar, drenge? Ja, jeg er klar. Skal jeg køre det, eller hvad? Ja, godt nok, man. Sørg for at få det her med. Fuck, det er sygt, det her. Der er jo alt muligt lort herinde. Drenge! Der! Jeg så kraftedme noget. Hold nu kæft, der var sgu da ikke noget. Hold nu selv kæft. Lige der i hjørnet. Sæt dem nu bare sammen. Kom væk med det. Hvor fanden skal vi hen? Okay, jeg tror, vi er nødt til at dele os op. Vi skal lede over det hele. Kan vi lige få noget lys på, eller hvad? Fedt, mand. Vi har efterladt Jens op foran alene. Hvad fuck var det? Jeg så kraftigt noget igen. Hvad helvede snakker du om, mand? Helt ærligt. Hvad fuck sker? For fuck skulle jeg lyve? Jeg så noget igen! Jens, hvad er det, du står om på? Hvis det her er kun for det kraftede med alt, jeg ikke har set det før nu, mand. Filmer du? Ja. Tag fat til mig. 1, 2, 3, go! Ej, kæft, det er tungt, mand. Det er satan, men klap. Prøv at komme over og kigge hernede. Det er der, du skal ned, Jens. Fuck, jeg ikke der, mand. Er du bange, hva'? Hvad er det, man plejer at sige, det her hund? Jeg skal ikke derned. Luk! Slap nu af, mand. Prøv lige at lade det stå. Drenge! Det er drenge! Hvad skal det fokusere? Nu vil det få lige fået Jens ned, ikke også? Så laver vi en lille prank på ham. Hvad så, Jens? Er det godt dernede? Ej, drenge! Lyd det! Fuck ja! Kan du lide det? Drenge! Hvad så? Hvad sker der? Jens for helvede, det er bare en joke, mand. Du må ikke, han er besvimt. Årh, hvad siger du? Hvad fuck er det der? Det er fucking blod, det der. Ej, helvede. Det var der sgu da ikke lige før, mand. Nu sidder vi nede efter ham, mand. Fuck. Så er vi nødt til at gå derned. Skal vi gøre det? Ja. Jeg skal jeg tænde lyset? Ja, gør lige det. Jeg er nødt til at tage kameraet. Skal jeg tage det? Ja. Tag det lige ned. Jeg kan også finde ud af, hvor han er. Vi har haft det med nøgen. Hvad er det her med? Jens! Jens! Jens, hvor fanden er du hen, mand? Det er ikke sjovt, det her. Det er fucked up, det her, mand. Vi har gået rundt og let efter Jens i en fucking halv time, og vi er faret vildt hernede. Heller på det. Nej, fanden. Vil du sige stille? Jens? Det er det fuldstændig sæt.